Hej og velkommen til Next i Kastrup. Vi er FTP-elever og skal guide jer igennem FTP-uddannelsen, som er film- og tv-produktion. Ifølge Next hjemmesiden har du som film- og tv-produktionsuddannet fingrene i alle delene af en film. Og video- og tv-produktion. Du skal både kunne planlægge, optage og færdiggøre den. Derfor skal du have mod på at bruge kameraets og tekniske muligheder, ligesom du skal have lyst til at arbejde med lyd, lys og redigering. Men det er jo meget mere end det. Her sidder FTP-eleverne og laver præproduktion. Præproduktion er der, hvor vi kommer med idéer, skriver manuskripter og tegner storyboards. Og det kan være isspændende, men det kan også tage rigtig lang tid. Hvordan går det? Hvad man skal lave. Ja, men helt sikkert. Jeg synes, vi skal hen af det her. Det er pisseklamt. Ja, det er rigtigt. Det er det hovedforløbseleverne. Det er det store værkskole. Vi observerer deres første. Her på FTP laver vi mange forskellige ting. Lige nu er vi i gang med at lave et interview til en dokumentar. På grundforløbet får man lavet 5 store produktioner. 2, som er bare sådan nogle ugeprojekter, men så har vi 3, som er 3 ugers, og ja, det er det. Nå nej, den tager vi lige op, fordi jeg skal jo lige svare. Jeg skal tage afsæt i spørgsmålet, ikke? Fordi ellers så skal dit spørgsmål med, og det er ikke så godt. Nej, det gør vi. Vi tager den igen. Er det vigtigt for jer med elevernes adfærd? Det er rigtig vigtigt for os med elevernes adfærd. Eller det er rigtig vigtigt for os, at eleverne kommer her og har lyst til at lave film-tv-produktioner. Har lyst til at stå om natten i regnvejr med strakte arme og bume lyd. Det er vigtigt, at de har noget ved hjertet. Det er vigtigt, at de er nysgerrige på verden omkring dem og har lyst til at fortælle historier i lyd og billeder. Yes. Tak fordi du var med. Det var slet. Men nu skal vi til noget helt andet. På film- og tv-produktionsuddannelsen byder vi dig på en spændende hverdag, hvor koordinering og samarbejde er altafgørende for produktionen. Så er du klar og griber bolden? I got you, darling. I just keep falling for the wrong men. Well, I'm a bad guy myself. Så kan FTP-uddannelsen måske være noget for dig. Her i postproduktion er der, hvor magien bliver skabt og filmen sat sammen til en. Det her, det er det, der kan tage længst tid. Det er hårdt arbejdende og tidskrævende. Filmen kommer i biografen Nær dig. Yeah!